tjekke kuløren her til morgen, de damer. Åh, ja, du skinner som en diskokugle, ja, Birgitte. Ja, du gør som en. Bliver med lidt grønne misundelse derovre. Ja. Sådan falder helt ned i efteråret. Ja. Ej, jeg kan mærke landet lidt skævt. Ja. Nej! Er det det? Ja. Ej, jeg kan se det på dig. Hvad? Hvad? Du er på en plet! Mig? Du er blevet stødt! Piger, vi ruller. Vi skal ikke. Nej, kom. Piger! Ja, det er godt, du kan se der. Hvad er det æble for sig selv i sådan nogle piger? Ja. Det er jeg sgu ked af. Det er okay. Nej! Nej, jeg har ikke haft Emilie. Det... Hold kæft, mand! Det er hvad det er, sagde det der. Det er det. Det er fandme ikke færre, hvor jeg blev så rød. Nej. Fandme ikke grimt træ, det der. Nej, piger. Hvad så? Ved I, hvad det betyder? Nej. Næste år. Så får Jens. Han får røde æbler. Nej. Det kan ikke være det. Det kan ikke være det. Ved I hvad, piger? Nej, ikke det var en juicy